I 175 år har vi brygget probably the best beer in the world. I vores moderne verden tager vi naturens ressourcer og forvandler dem til produkter. Og når vi er færdige med at bruge dem, smider vi dem væk. Drømmer du om skiferie i store, flotte vinterlandskaber? Så tag med Color Line til Norge. Det er lige i nærheden. Giv dig selv og en, du holder af, friheden til at lytte til lige det, I har lyst til med Spotify Premium Duo. Premiere Is har været hele Danmarks ismejeri siden 1933. Så hvordan ser man fremad, uden at vende ryggen til sin arv? Programmet præsenteres sammen med bageingredienser fra Dr. Oetker. Sunweb. Creating Memories. Køb dit legetøj på BR.dk. Vil du give din hud en rutine, som bekæmper aldringstegn forårsaget af kollagentab og pigmentpletter? Opdag Vichy Lift Active Collagen Specialist-serien med et serum og en dagcreme, som giver den optimale anti-aging-effekt. Vi er i den grad inspireret af tidligere generationers dedikerede Carlsberg Cruise. Så lad os lave en film, der kan inspirere fremtidige generationer i de næste 175 år. Læs mere på vores intranet.